alle sammen, velkommen til endnu en dag. Mange folk var lige ude og få noget at spise, og så kørte jeg ham hjem. Og så nu er jeg kommet hjem, fordi jeg skal se Brøndby. Brøndby skal spille mod Randers, og det er pokalen. Kvartfinalen er jeg ret sikker på. Så det bliver sgu meget spændende, og så ved jeg ikke, hvad der sker bagefter det. Den er allerede ret sen. Vi sov okay længe. Vi sov til klokken 3 eller sådan noget. Nu klokken snart 6:30. Jeg ved ellers ikke, hvad der skal ske. Det må vi finde ud af. Og så hedder det sgu fodbold. Det hedder Brøndby. Det hedder 1-0 efter 5 minutter. Kamil Wiltek. Og det bliver optaget 120 fps det her. Så det kan jo godt være, at det ser lidt retard ud. Men det er godt. Han er ikke offside, ser det ud som ham. Så kommer han der, og så lopper han den. Ui, det er godt lavet. Så står den sgu 1-1, du. Jeg så ikke lige rigtigt, hvad der er sket. Det så meget mærkeligt ud, så der. Åh, det er fræk lavet, det der. Med hælen der, det er sgu meget godt lavet. Respekt. Og så whip-tis. Det er meget godt lavet. Au. Puri, jeg knaller den ind i målet. Det er sgu godt sparket ind, det der. Ej. Sådan, mand. Forlænget. Mukhtar. 2 minutter tilbage. 1 minut tilbage. Hold nu kæft, hvor er det vanvittigt. Lidt heldig mål, men det var der. Og nu går de ud i forlænget spilletid. Ret sikkert. Shit, mand. Så, nu skal komme ud i forlænget spilletid. Det er spændende. Brøndby, jeg tror, de har spillet lige nu. Men Randers har sgu spillet godt. De kunne sagtens have afgjort det, men Mukhtar gjorde det sgu. Så det bliver ret, ret spændende, det her. Nej. Et mål, mand. Er du sindssygt langt skud for Mukhtar? Der er spillet 2 minutter for længe. Nej, hvor er det vanvittigt. Hæft, han skød langt udefra. Prøv lige at se det der. Det er æder med køligt der. Prøv at se. Ej, hvor. Nej. Ui. Juhu. 4-2. Sådan, Brøndby vinder. 4-2. Vanvittig kamp. Godt, Brøndby vandt og er i semifinalen nu mod Midtjylland. Man kan bare skal lave et eller andet produktivt nu, så derfor tænker jeg, at jeg skulle lige lave en god cleaner herinde, fordi der er sviner, og så lige få gjort det, fordi det er sgu meget dejligt, og så bare få lavet et eller andet, der er fornuftigt. Jeg sidder og hygger mig med noget redigeringsstof. Blandt andet det, jeg så i starten med noget tracking, text tracking, hvor den ligesom følger den bil, der lige starten der, og nu har jeg siddet og prøvet at lave noget form for masking noget. Jeg har aldrig rigtig kommet ind i det der med masking, eller masking, hvordan du vil udtale det. Men det har jeg siddet og lært lidt af endnu. Og jeg sidder og leger det med bare, hvor at jeg gør sådan her med hånden, og så skal der ligesom komme noget tekst sådan ud, sådan, så ligesom om det er bag min hånd-agtigt. Og klippet, det kommer på skærmen, hvordan det ser ud. Det ser ret cool ud, og det er en ret cool lille effekt, jeg var helt sikkert kan bruge til fremtidige ting. Det var ret sådan basic, og man kan sikkert lave noget rigtig, rigtig fedt med det. Det var egentlig meget sjovt at prøve at have siddet og brugt en time på det. Jeg vil rigtig, rigtig gerne blive bedre til sådan noget, også blandt andet med After Effects og sådan noget. Jeg kunne også tænke mig at lave sådan noget tekst, der for eksempel bliver på en vej, eller sådan noget, sådan lidt mere hardcore-agtigt. Men det går lige at starte med så stille og roligt noget. Så det er det, jeg har brugt i hvert fald den sidste time på. Okay, folkens, der er en ting, jeg rigtig gerne vil snakke om. Det er noget, jeg blev spurgt sådan her meget sådan her på det seneste. Og det ser vi nu omkring mine øjne. Der er mange, der har spurgt, om jeg er skilleret og så videre, og hvad der sker med mit ene øje nogle gange. Og ja, jeg er på en måde skilleret. Det, der simpelthen sker, det er, når jeg er træt, blandt andet, eller når jeg sidder og koger, hvis jeg bare sidder og stiger et eller andet sted, så kører et af mine øjne, jeg ved ikke, hvad det er for net, kører ud til en af siderne, det er sygt kogeren. Jeg ved ikke, hvorfor. Det er vel bare noget, lidt født med, ligesom folk, der bare er permanent skilleret, og så født med det. Jeg er ikke permanent skilleret. Men jeg kan huske, at jeg næsten altid har været det. Jeg kan huske, i de mindre, der gik i folkeskole, altså i de små klasser, der kunne jeg huske, at jeg skulle være op til sådan en læge omkring det, så kunne jeg huske, at man skulle lave sådan en øvelse, hvor man skulle have sine fingre sådan her, og skulle man bare fokusere på den finger hele tiden, indtil man kom helt herind til. Og det ville ligesom hjælpe på det, men det fik jeg aldrig sådan rigtig gjort. Jo, lige der, men ellers ikke. Jeg ved ikke, om jeg kan gøre det nu, hvor jeg bare laver noget form for skilleret. Jeg ved ikke, om jeg er skilleret lige nu. Så hvis I ser, at jeg det ene øje, det fucker ud til en af siderne, så er det derfor. Og det er ikke fordi, at jeg ser dårligt. Det er ikke fordi, at jeg ser, ligesom, hvad mit øje ser. Jeg ser bare normalt, men det er bare mit øje, der fucker ud der. Det ser meget underligt ud, men jeg ser stadig helt normalt. Dog så er mit syn ikke særlig godt.
Jeg burde gå med briller, men I don't want to. Så blev det besvaret, fordi det har set nogen spørge om, og så ved I hvorfor. Så ja, jeg tror egentlig, vi runder vloggen af nu. Jeg ved ikke, hvad der skal ske i morgen overhovedet. Jeg har overhovedet ikke nogen planer for i morgen. Vi ses, folkens. Elsker jer derude. Tak for al den støtte her på det seneste. Det har været sindssygt dejligt, det betyder simpelthen så meget for mig. Så vi ses i morgen, folkens. Hej hej.